Hej sammen, velkommen tilbage. Jeg skal nu have morgenmad nu, og vi skal flyve sådan her om ikke så lang tid. Og i morgen så kommer Vilas, og så laver vi så vores 300 sub special, hvis vi har ramt det der. Tusind tak for 292 subscribers. Og jeg tror, vi laver det sådan endelig quickly, men jeg vil ikke afsløre for meget af det. Skriv dem.